Vi er i fuld gang her i Valbyhallen med Copenhagen Open 2014, hvor vi følger nogle af verdens absolut bedste latinamerikanske dansere kæmpe om afgørende verdensranglistepoint. Ja, vi skal blandt andet følge vores danske par og toppar endda, Umberto og Louise, kæmpe om medaljerne. Det bliver en fantastisk aften. Det tror jeg helt klart, vi kan regne med. Ja, så husk at kigge med her på Dansens Kanal, DK4.